Hvad nu hvis du aldrig får ro i hjernen? I den her episode, der finder du ud af, hvorfor hverken du eller jeg, eller du Suleima, får ro i hovedet, og opdager også, at det faktisk slet ikke er noget problem. Tværtimod, og hvis vi forsøger at få ro i hovedet, så kan det faktisk ende med det modsatte, og i værste fald føre til stress og angst og depression. Og vi vil også komme omkring, hvorfor din hjerne egentlig har den samme algoritme som TikTok. Og alt sammen i samme episode. Og velkommen til podcasten, Gør dit hoved til et fedt sted at være. Godmorgen, Suleima. Godmorgen, Henrik. Dejligt at være tilbage igen. Vi sidder her en morgen i storm og regn. Ja, det er helt vildt. Hvis du lytter kan høre noget i baggrunden, så er det simpelthen, vi sidder en lørdag morgen, og det stormer og regner helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Over hele landet har jeg hørt. Mm-hmm. Har du ro i hovedet? Det er et godt spørgsmål. Nej, det har jeg nok ikke. Jeg har mere sådan en 6-sporet motorvej hver dag. Men det er okay, fordi trafikken går i den samme retning, så det er okay. Ja, fordi det er i hvert fald noget, både du og jeg har stødt på i årtier, når vi er rundt i verden. Du er meget rundt i verden, jeg er mest rundt i landet. Det er det her med, hvordan får vi ro i hovedet? Hvordan får jeg ro i hovedet? Og i researchen til vores bog af samme navn, sådan gør dit hoved til et fedt sted at være, der fandt vi ud af, at i stedet mellem 50 og 75% af voksne synes de overtænker. Altså der er simpelthen for meget på indersiden af hovedet. Lidt flere i den yngre generation, i den ældre, lidt oftere forekommende hos kvinder. Det er jo alligevel nogle meget høje tal, så jeg tænker, det giver rigtig god mening, vi får snakket om. Hvad kan man gøre ved den her overtænkning? Det synes jeg, vi skal dykke ind i. Fordi når det er så stort et problem, så synes jeg næsten, at vores lyttere fortjener at forstå baggrunden, konsekvensen og fordelen ved at tænke så meget. Ja, og skal vi nørde lidt i det, og det skal vi jo i den her podcast. Ja. Så skal man forestille sig, at vores hjerne egentlig lidt er delt op i to. Der er en del af hjernen, som kører efter helt egne regler, og som cirka op til 70.000 gange om dagen smider tanker eller tankebilleder på banen. Nogen siger lidt mindre, jeg synes det lyder meget lækkert, for det er cirka en tanke i sekundet, der altså simpelthen bliver sparket op i hjernen, nærmest nedefra. Skulle du huske det? Hvad med det her? Sikkert det regner i dag. Har hunden været ude? Hvad nu hvis podcasten ikke lykkes? Altså, det vælter op med tanker, og det er hjernens måde at gøre os opmærksom på, hey, var det her noget, der var værd at give opmærksomhed? Er det egentlig noget, du skal tænke videre over? Og den del af hjernen opfører sig lidt ligesom TikTok eller andre sociale medier. Er der et eller andet, man har dvælet ved tidligere, og det er franske bulldog, som jeg gør, italienske opskrifter eller noget helt syvende, ja, så fanger algoritmen det jo lynhurtigt og sender mere af samme slags. Og det er også sådan, vores hjerne virker. Hvis den opdager, at der er noget, vi har været interesseret i, så får vi mere af samme slags tanker. Og det kan jo selvfølgelig være nogle rare tanker, men det kan jo også være noget, der giver anledning til bekymringer og grublerier. Og så kan man pludselig synes, at man bliver bombarderet, måske næsten overvældet. Men de her tanker, der hele tiden popper op, er ikke noget problem. Problemet er, hvis vi gør noget ved tankerne. Altså prøver at svare dem, tænke videre over dem, fortrænge dem. I virkeligheden ønsker bare at få ro på, og derfor gør vi hele tiden noget. Men det er det, at vi gør noget, der skaber uroen. Ikke at de her tanker hele tiden kværner i baggrunden, for det gør de for alle mennesker. Men der er jo en formue i en industri, der bilder folk ind, de kan få ro i hovedet. Jeg har prøvet mange år, og har mislykkes big time med de konsekvenser, det har taget.
Og nu har jeg accepteret, at Gud, min hjerne er bare livlig, og jeg behøver ikke gøre noget ved den. Altså, det er lidt ligesom sådan, jeg ved ikke, om du kender den der følelse af, Henrik, at have en ven, som bare hele tiden går og kvæder. Det Som er hele tiden, ja. ja, så hele tiden går og kvævlerer, ikke? Og din hjerne, ja, hele tiden, ikke? Du ved, ja, vi har sikkert haft sådan en bedstemor eller sådan noget, som gik i køkkenet og hele tiden snakkede og sådan noget, ikke? Og det er jo på samme måde, din hjerne er i virkeligheden. Så hvis du bare kan lade den køre som sådan noget baggrundsmusik, så er det faktisk ikke noget problem. Det er sådan, hvis man kan sige, vi er designet til noget, det lyder måske lidt forkert, men det er sådan, vi fungerer alle sammen. Og vi har alle sammen den her baggrundsmusik og baggrundsstøj. Og hvis vi giver det opmærksomhed, jeg har lige haft en nabo, der har sat meget i stand, der har startet klokken 6 om morgenen og kørt til klokken 8 om aftenen. Hvis jeg flyttede mit fokus hen imod det, ja, så blev jeg voldsomt stresset og irriteret. Men hvis jeg var optaget af noget andet, så kunne der jo gå timer, hvor jeg ikke opdagede larmen, men den var der jo stadigvæk. Og det er jo sådan, vi kan behandle vores tanker. De kan egentlig bare få lov at være der, mens vi laver noget andet. Jeg tror, at den nemmeste måde at forklare det på, det er, hvad giver du din fokus, og hvad får lov til at manifestere sig som en følelse, som så udleder en reaktion for dig af. Det er der, man skal hen, ikke? Ja. En masse af de tanker, og der er mange, der siger, at jeg kan da ikke bare styre mine tanker. Men der kan lytterne jo prøve at tænke over, om vedkommende, vi har sikkert alle sammen allerede haft mange tusind tanker i dag. Og hvor mange af dem kan vi huske? Hvor mange af dine tanker kan du huske, Suleima? Nu er det godt nok lidt tidligere om morgenen, men... Nej, men jeg kan huske nogen. Altså, ja, hvor jeg faktisk godt kunne have været blevet irriteret helt vildt. Ja. Inden jeg nærmest var stået op. Men det valgte jeg jo så ikke at blive. Ja. Og hvad er der sket med de tanker? Ja, de er jo bare pist væk, jo. Præcis. Og det er jo en super vigtig, det er meget banalt, men alle de 1000 tanker, vi ikke gør noget ved, de forsvinder bare igen. Det er tankers natur. Altså, jeg har hørt det der udtryk, der hedder future tripping. Altså, hvor man flipper ud over sin fremtid, ikke? Future tripping. Og det kunne jeg godt lide af. Men det er virkelig, virkelig blevet god til at få under kontrol. Der er ikke nogen grund til at tænke om fremtiden. Det er der virkelig ikke. Altså, du kan sådan lige hurtigt tænke, kan vide, hvor jeg er om 5 år, eller sådan noget, ikke? Og du kan måske overordnet lægge en strategi for, at der skal du have din Ph.D., eller du skal graduere som sygeplejerske, eller hvad det nu er. Men du skal ikke bekymre dig om fremtiden. Det er der virkelig, virkelig ingen grund til. Jeg spørger nogle gange folk, der bekymrer sig en del. Så siger jeg, om har du børn, ikke? Og hvis vi nu tog dig, Suleima, ja, det ved jeg, du har jo 2 pragtfulde børn og unger, ikke? Så vil jeg sige, hvis bekymringer er så vigtige, er det så noget, du træner dine børn intensivt i? Fordi hvis det er så nyttigt for dig, så skal dine unger der også have det værktøj. Det er jo åbenbart vigtigt. Og der kommer mange i et paradoks. Nej, det vil man jo ikke. Man har jo ikke ønsket for sine børn, at de bekymrer sig. Men af en eller anden grund, og det handler om nogle overbevisninger, vi har, så kan mange af os rende rundt med en idé om netop det her future tripping, at det er vigtigt at tænke videre. Det kan være, der kommer en af de der 70.000 tanker, der hedder, tænk hvis det her går galt næste tirsdag. Og når der dukker sådan en tanker op, så kommer der også en lille følelse med, Og i stedet for bare at lade det forsvinde, så er der et eller andet der får os til at tænke, det her, den må jeg lige gå videre med og prøve at tænke det igennem og se, om ikke jeg kan sørge for i virkeligheden at få ro på igen. Men nu mere jeg bekymrer mig, nu mere tankerne vivler rundt, nu flere følelser sætter jeg i gang i, og nu mere uro kommer der i kroppen. Nu skal man jo ikke tage fejl af, at vi mener jo begge to, at det er en fordel at planlægge for sin fremtid. Ikke? Og hvis du skal holde en stor oplæg på tirsdag, så planlægger du det jo. Så er du aktivt i gang med at planlægge og forberede dig. Men du sidder jo ikke bare i din sofa og bekymrer dig om det. Enten så gør du noget, eller så gør du ikke noget ved det. Ja. Ikke? Enten, jeg kan meget godt lide, at du siger det der med, at man skal timecappe sine bekymringer. Ikke? Du må kun bekymre dig 10 minutter på tirsdag. Så hvor lang tid vil det tage at forberede?
Ja, måske endda en time. Fint, så er det det, du gør. Og når så den time er overstået, så er der jo ingen grund til at fortsætte tankerækken op. Tænk nu, hvis det alligevel går galt. Men jeg tror, Henrik, jeg ved ikke, om det her det sådan er specielt kønsspecificeret, men tillader mig at komme med en provokation. Mange kvinder har det jo med at give rigtig meget til andre. Altså, det er der også mange mænd, der gør. Men der er mange kvinder, der sådan overdeler og gør meget for andre. Og så kan de egentlig godt bruge ret meget tid på, selvom de har truffet en beslutning, eller sagt ja til noget, eller noget andet. Og så kan de faktisk godt gå og bruge en masse tid på at tænke over den ikke skjulte agenda, men det, som andre burde se, er årsagen til, at de har det X eller på en eller anden speciel måde. Ikke? Ja. Og, så du ved, det er lidt interessant, den dialog, som man har med sig selv i de situationer, man er i. Og så slutligt, men ikke mindst, hvorfor er vi så bange for at fejle? Altså okay, jeg er med på, at hvis du skal flyve et fly, så skal du vide, hvordan, om du har benzin nok på, og om du kan flyve den aftalte distance osv. Men der er rigtig mange situationer i vores liv, hvor det faktisk er rigtig godt, at vi ikke lykkes med det, vi har sat os for, fordi det, vi har sat os for, ikke er det rigtige for os. Så vi bliver også nødt til at forholde os til, hvorfor er det så vigtigt, at vi lykkes eller har succes med alt? Forstår du, hvad jeg mener? Det er jo også den der succeskultur der. Mm-hmm. Og man kan også sige, hvis vi sad i flyet der med piloten, ville vi så ønske, det var en pilot, der havde ligget vågen hele natten med bekymring, om han nu kunne flyve flyet? Eller ville vi gerne have en, der kom med frisk hjerne og stolede på, at han havde kompetencerne? Og så måtte han tage det, som det kom, hvis der var turbulens. For det havde han jo trænet. Så rigtig mange af os, jeg har selv været der, møder måske fremtiden udmattet, mentalt trætte, fordi vi har gået og bearbejdet, hvad der kunne ske. Og når tingene så dukker op, for det gør der jo altid et eller andet uforudset, så står vi faktisk i en dårligere position til at løse det, fordi man er mentalt træt. Og man når aldrig at opdage, at rigtig mange ting kunne godt have været løst, selvom man ikke havde bekymret sig om dem. Det er en fantastisk læring at få, at jeg faktisk godt kan håndtere det, der dukker op, uden at have behøvet bekymre mig. Altså jeg tror, den læresætning, mine forældre har sagt oftest til mig, igennem min barndom, nu boede jeg jo ikke hjemme så længe, men jeg havde en livslang relation til dem, ikke desto mindre, men det var, du skal ikke bekymre dig. Der er ingen grund til at bekymre sig så meget, og jeg synes, det var vanvittigt morsomt, fordi mine forældre havde al grund til at bekymre sig i deres liv, men de gjorde det faktisk ikke så meget. Og det synes jeg er interessant. Så det er faktisk den læresætning, jeg har hørt oftest, Henrik. Det slår mig faktisk, når vi laver den podcast. Du ved, der er nogle forældre, der siger noget til deres børn. Nogle familier har det, gør dig umage, eller vær den bedste, eller der er ligesom sådan en grundklang, ikke? Mine forældre har først og fremmest altid sagt, du skal ikke bekymre dig. Det er meget morsomt. Ja, som du fortæller, de havde måske endda egentlig grund til, altså... Gud, masser. Økonomi, helbred, alt muligt. Altså masser af ting. Det rammer faktisk ind i noget, jeg hører meget ofte. Netop det her med, jo, men nu har jeg altså noget at bekymre mig om. Jeg har alvorlig sygdom i familien, og jeg har nogle økonomiske problemer. Der kan man overveje, om man bliver bedre i stand til at håndtere alvorlig sygdom eller økonomiske problemer, hvis man bruger måske tusindvis af timer på at køre sig selv i sænk. Altså jeg kommer fra et hjem, hvor finansielle udfordringer var en tilbagevendende begivenhed. Mine forældre var selvstændige. Det er meget normalt for selvstændige. Og alvorlige helbredsudfordringer igennem mange år, årtier faktisk, alvorlige. Og familieproblemer og sådan noget. Altså virkelig på den store skala. Seriøs skala, ikke? Det slår mig bare, at de bekymrer sig, ikke? Ja. Ja. Og vi kan jo gøre det samme bare i modsat tidsskala. Bekymringer handler jo i reglen om fremtiden, eller det gør de jo. Men fortiden kan man jo også gå og gruble over og analysere og vende og dreje. Og det kan jo være barndommen, man bliver ved med at tage op, og hvorfor havde jeg ikke venligere forældre, hvorfor blev jeg ikke elsket mere, eller det kan være dagen, man går og, hvorfor sagde hun sådan, og hvorfor svarede jeg det, og hvorfor fik jeg ikke sat min fod ned, og
Altså, hvor vi hele tiden går og tykker drøv på det, der er sket. Og det er der nogen, der også kan bruge rigtig mange timer på, hver eneste dag i mange år. Og når de opdager det, så mange bliver sådan lidt, jeg vil ikke sige flove, men sådan lidt, men igen har man overbevisning om, det hjælper. Jamen, jeg er jo nødt til at finde årsagen til, hvorfor jeg har det sådan, eller jeg er nødt til at finde ud af, hvorfor jeg ikke får sagt fra. Jeg er nødt til, det er sådan, jamen, hvis du har brugt mange tusind timer på at tænke over det, tror du så, at det kommer? Og hvad hvis du fik 1000 timer mere? Hvad tror du så, der sker? Og der er de fleste jo godt kunne se, at det bliver ikke bedre, det bliver værre. Nej, altså jeg kender folk, Henrik, som jeg måske ser en gang om året, eller hver andet år, eller sådan noget. Og så når jeg sidder sammen med dem, så har samtalen ikke flyttet sig. Selvom der er gået 2 år siden, vi talte sammen. Det er præcis de samme emner, og de samme... Og det synes jeg er sindssygt interessant. Og hjernen kører i rundhyl, og det er jo selvfølgelig, fordi man tror, der er en nytteværdi. Det lyder som sådan noget matadorspil. Men vi tror jo, vi har nogle overbevisninger om, og når jeg gør sådan, så er det fordi, de ligger sådan, det er overbevisninger, der får os til at bekymre os eller gruble. Vi tror, der er noget godt ved det. Det kan være, at vi grubler og analyserer, fordi vi tror, der er læring, eller hvis jeg finder løsningen, får jeg det bedre, eller hvis jeg bare får punket mig selv nok, så må jeg lære at sige fra, eller hvad det nu kan være. Og hjernen fanger det jo. Gud, du bruger meget tid på din fortid. Jeg sender lige nogle flere af de der TikTok-tanker på banen, fordi det er sådan, hjernen gør. Og hvis jeg så hver gang griber fat i de her, man kalder dem trigger-tanker eller trigger-emner, og så går jeg i gang med at tænke på dem, ja, så ligger der jo en ond spiral. For nu mere jeg grubler og bekymrer mig og vender og drejer det, nu oftere bliver der spyttet mere på banen. Og jeg griber det, og det giver nogle ubehagelige følelser og nogle kropsreaktioner, og så sidder man fast i en spiral. Så det at opdage, at der er faktisk ikke rigtig nogen nytteværdi i bekymringer eller grublerier. Man kan i hvert fald udfordre sig selv, måske at sige, 14 dage prøver jeg at afstå fra det. Og så ser vi, om verden hænger sammen. Henrik, det er ligesom at have et myggestik, ikke? Er det ikke dig, der siger det? Et myggestik, det skal man jo ikke klø i. Og det er det, når så trigger-tanken kommer, antager vi bare, at der er et eller andet, vi skal på tirsdag. Hvad nu, hvis det går rigtig galt på tirsdag? Det er jo lidt ligesom, man lige pludselig kan mærke, myggestikket, det sviger helt vildt, og man har virkelig lyst til at krasse i det. Men det ved vi jo godt, det bliver værre. Så når tanken om, tænk hvis det går galt på tirsdag, kommer op, ja, hvis vi bare kan lade den være, så forsvinder den igen. Det gør alle tanker, uagtet hvor mange følelser der er med dem. Men hvis vi går i gang med lige at køre det hele igennem for tirsdagen, så er det stensikkert, at der er uro i hjernen et godt stykke tid endnu. Så nu mere vi krasser, nu værre bliver det. Og løser ingenting. Så konklusionen er, at hvis du tænker tanker konstant, og du bare føler, at du sidder i den her gyngestol frem og tilbage med dine bekymringer og dine tanker, så er du hermed erklæret fuldstændig normal. Ja. Og det er, og når man opdager, som du siger, den der lidt transistor, eller den der går og mumler i baggrunden, hvis man begynder at opdage ligegyldigt, hvad der bliver mumlet, ligegyldigt hvor store katastrofer, og det kan jo sagtens være, hjernen pludselig finder på, at familien dør, og flyet styrter ned, og du har ondt et eller andet sted, kan vide, om det er en blodprop, ikke? Hvad skal jeg sige, hvis det er noget, man sådan reelt har en mistanke om, så gør noget, ikke? Men hvis det er 26. gang samme dag, man opdager et eller andet, ikke? Ja, så kan man jo prøve at se, men kan jeg udskyde det bare en anelse og tænke over det? Bare 5 minutter, så tager jeg den. Og det vil de fleste opdage, det kan man faktisk godt. Og så har man jo sådan set kontrol over, hvornår man synes, man vil bekymre sig, hvornår man vil gruble, og som du siger også, men det er jo fint at handle, planlægning og research, og jeg ringer lige til lægen og hører, om det er noget. Fint, og når telefonen er lagt på, så lad det være. Men den der del af hjernen bliver ved. Nu er den jo godt hisset op, ikke? Hvad nu hvis, tænk nu hvis, prøv lige at mærke efter, ikke? Der er sådan set,
Når man træner det og egentlig opdager, at jeg kan faktisk godt lade den der være, så på et tidspunkt, så dukker der nogle nye tanker op, og man kommer et nyt sted hen, men man kan ikke styre, om de tanker dukker op. Men man behøver ikke reagere på dem. Og dermed bliver dit hoved jo et fedt sted at være. Det bliver et fedt sted at være. Og den her netop grublerier og bekymringer kan altså ende ud i noget længerevarende uheldig stress, eller angst og depression osv. Så vi kan egentlig ikke bare få gjort lidt kål på overtænkning, men vi kan også i den grad gøre ens hoved til et fedt sted at være. Men et fedt sted at være er altså ikke et sted, hvor der kun en gang imellem kommer lidt behagelige, zen-agtige tanker ind, eller altså rosenrøde forestillinger om hverdagen og sig selv og fremtiden. Det kommer aldrig til at ske. Og det kan jo være en befrielse nogle gange at vide, at et godt liv behøver, eller kan aldrig blive et liv, hvor hjernen bare smider rosenrøde tanker på banen, eller at der er stilhed, for det kommer heller ikke til at ske. Nej, og der er jo en masse, altså det behøver vi ikke at dvæle med, men der er en masse overlevelsesmekanismer i sådan en hjerne der, ikke? Og der er software inde i alle af os, som ikke er blevet opgraderet. Ja. Tidsvarende til den tid, vi lever i, det ved jeg, Henrik, du snakker en masse om. Og når man forstår neurologisk og biologisk og kemisk, hvad det er, ens hjerne gør ved en, så tror jeg, man vil føle sig lidt trigget. Altså, jeg tror, man vil føle sig lidt snydt af sin egen hjerne. Og man taler jo meget om, at AI laver fejl og siger noget vrøvl og alt muligt andet. Altså, skal vi prøve at snakke om folks hjerner? Hold da op, mand. Helt vildt. Helt vildt. Altså, så er vi blevet bildet ind, at vi skal tænke over det for på en eller anden måde, og få lagt det på nogle hylder, eller få ro på. Nej, for pokker. Det er nærmest det værste, vi kan gøre. Så gør lige det modsat. Gør meget mindre. Nå Henrik, tiden flyver. Ja. Hvis man nu vil vide noget mere om det her, er der nogle eksperter, eller altså selvfølgelig ud over os to, selvfølgelig, skal vi skynde os at sige, men er der noget sådan på den store verdensscene, som man kan dykke ned i? Er der nogle nørder, som du er inspireret af? Og, jeg synes faktisk, vi kan kigge. Vi kan godt kigge herhjemme og have nogle nørder. Hvis man har mange bekymringstanker, så er der en fremragende bog det er om angst, men det er egentlig bare om bekymringstanker. Af en dansk forfatter og psykolog, der hedder Sisse Finn. Den er fremragende. Meget nem at læse. Hun skriver meget, meget nemt. 2-3 linjer, og så er der linjeafstand. Det er super nemt at læse. Og der bliver man bare klar over, netop som du siger, AI-agtig. Ja, men hvor mange fejl, altså hvor mange ting vores hjerne bare kan hallucinere og få bilde os ind, at vi er nødt til at gøre noget ved. Så den vil jeg varmt anbefale. Det er en fremragende bog. Vi kan også prøve at komme med et par anbefalinger. Det plejer vi jo, sådan til sidst. Jeg vil sige, det her med, for det første at vide, at der aldrig bliver fred. Men der står den her lidt støjsender, lidt transistor i baggrunden, eller farmor, der står deromme bagved. Det er helt okay. Man kan godt begynde at overveje, hvad er det for emner, trigger-emner, der dukker op. Det kan være noget med, at jeg er god nok på jobbet, eller ligesom sige, okay, det er de her tanker, der hver gang de dukker op, så får de lokket mig til at gå videre med dem. Det kan være ret fint at opdage, det er arbejdstanker. Næste gang, der dukker dem op, og det var altså som regel kun et par sekunder, så der er rigelig mulighed for at øve sig. Så instruerer jeg lige mig selv og siger, det må lige vente til senere i dag. Så tager jeg fat i det, hvis jeg har lyst. Og det kan godt være, at der kun går 10 sekunder mellem tanken dukker op. Ja, det er bare senere. Og for det første undgår man jo så at bekymre sig, men man fortæller også lidt hjernen, du kan godt glemme det. Jeg hopper ikke på den lige nu. Og lige så stille vil hjernen opdage det. Så det at identificere de der trigger, måske også de emner, der sådan oftest vækker uro, det kan være en fremragende hjælp. Man kan jo også spørge sig selv det her med bekymringer. Det kan være råd nummer 2. Bekymringer om fremtiden. Hvis vi ikke vil træne vores børn dem, jamen hvorfor skulle det så hjælpe mig så frygtelig meget? Og når jeg erkender, at bekymringer måske ikke er nyttefulde, så de overbevisninger, jeg har om bekymringer hjælper,
de begynder at blive ændret, og så bliver bekymringer ikke det selvfølgelige svar på hver tanke, der popper op. Og det samme, og det kan jo så være råd nummer 3, det kan jo gøres ret enkelt, grubleri og analyser af fortiden. Når man opdager, at det svarer sig heller ikke. Der er heller ikke noget at hente. Jamen, hvorfor så ikke bruge den samme teknik der, og bare lade det være? Og tit kan man jo sige, at man kan prøve det i 14 dage, og så se, om verden stadig hænger sammen. Og hvis man synes, det hele er ved at falde fra hinanden, så kan man jo altid hoppe tilbage. Altså, man har jo god erfaring med at kunne bekymre sig eller gruble, så man kan jo altid gå tilbage til det. Det har jeg så sjældent set nogen, der gør. Altså, der er sådan en lille lifehack, og det er, at hvis du er vant til at være sådan en, der hele tiden taler om bekymringer, eller om din fortid, som stort set er det samme, og du i 14 dage forsøger at lade være med at gøre det, så vil du måske også opleve, at din omgangskreds, eller dine omgivelser vil reagere på, hvorfor du holder op med at tale om de ting. Så skal du faktisk til at finde på nogle nye ting at tale om. Det synes jeg også, vi skal nævne, Henrik, fordi det svarer lidt til, at man skal få nogle nye vaner, faktisk. Mm-hmm. Så tal om noget andet, noget mere neutralt. Og så hvis folk spørger, hvorfor har du ikke sagt noget om din ekskæreste i den her uge, eller sådan noget, ikke? Så kan du bare sige, det gider jeg ikke snakke mere om. Altså, og så bare lad det være. Fremragende pointe, fordi man kan sagtens bekymre sig og gruble sammen med andre. Og der tror man jo også, det hjælper. Ligesom når man grubler inde i hovedet, så tror man også, det hjælper at gruble sammen med andre. Ja, altså hvis jeg må sige noget, der er groft, det er, og det må jeg jo gerne, det er, at nogle gange så er ens venskabskreds jo nærmest som sådan en forlænget patientforening, ikke? Altså, fordi så mødes vi, og hvis man sådan kigger udefra på grupper af mennesker, så nogle gange, så er det tydeligt for nogen udefra, der kommer med til en middag, eller er med som gæstespiller på jeres lille fodboldhold, eller sådan noget, så bliver man hurtigt opmærksom på, hold da op, den her gruppe er faktisk sammentømret af noget, som alle har som fællesnævner. Forstår du, hvad jeg mener? Det kan enten være, at man er eks-alkoholiker, eller I don't know. Og det er sådan set fint nok, at man søger sammen i de fællesskaber, men nogle gange, så kan de fællesskaber faktisk være med til at holde en i den version af en selv, der er, jeg er jo eks-alkoholiker. Altså, der er ikke noget, jeg siger ikke, at der er noget galt med de grupper, det er ikke det, jeg prøver at sige, men det er jo bare det bedste eksempel, jeg kunne komme op med. Ja. Jamen, skal vi sige, det var dagens episode, hvor vi jo prøver at give en masse videnskabeligt underbyggede redskaber til at gøre hovedet til et fedt sted at være.